Jeg hedder Pernille, og jeg er 23 år gammel. Jeg kommer oprindeligt fra Vestjylland, men jeg er flyttet til Bjerringbro i forbindelse med min elevplads her på Grundfos. Jeg hedder Eva, og jeg er 26 år gammel og bor i Skive sammen med min kæreste og vores kat. Jeg hedder Sofie, og jeg er 21 år gammel. Jeg bor her i Bjerringbro, men jeg er flyttet fra Aarhus hertil. Og så har jeg i forbindelse med min flytning valgt at få mig en lille sød hund, der hedder Kenzo. Da jeg blev færdig med folkeskolen, der valgte jeg at tage på HHX, men dropper så ud efter cirka halvandet år, da jeg er meget skoletræt, og jeg har som sagt svært ved at finde ud af, hvad vil jeg egentlig? Hvad skal jeg med den her uddannelse? Jeg vælger derfor at arbejde efter jeg er droppet ud, og ligesom for at få en pause fra skolen, da jeg som sagt er meget skoletræt. Og så vælger jeg at tage en EUD, og efter det er jeg stadigvæk i tvivl om, hvad jeg skal, så derfor vælger jeg at tage til USA som au pair og er afsted i 2 år. Jeg tager en EUX på Skive College, og derefter skal jeg læse videre på Erhvervsakademiet, men der dropper jeg ud, fordi det er slet ikke noget for mig. Min drøm har hele tiden været, at jeg gerne vil arbejde i en stor og international virksomhed, og det er specielt fordi, at jeg har det engelske med mig, så det vil jeg rigtig gerne bruge. Jeg finder ud af, at jeg skal have en elevklasse, og det skal være på et kontor. Og jeg begynder med at søge, og så kommer Grundfos, og det er jo lige præcis det, jeg drømmer om. Og jeg søger, og jeg får jobbet, og her er jeg i dag. Jeg var på efterskole i 9. klasse, og det var en natur- og kreativ efterskole, hvor jeg så efter det valgte at tage en 10. klasse for sådan lige at blive helt klar til at komme videre. Og der fandt jeg så ud af, at jeg synes, at design og det at være kreativ var enormt spændende, så jeg valgte egentlig en erhvervsuddannelse inden for design, hvor at jeg fik en elevplads i København. Så der flyttede jeg over, men fandt ud af, at det måske ikke helt var mig og ikke lige den vej, jeg skulle gå. Så jeg valgte i stedet for at arbejde lidt og blive mere klar på, hvad jeg egentlig gerne ville. Og så fandt jeg ud af, at der var noget, der hed EUX Business, hvor jeg så tænkte, det var en god mulighed for at blive lidt klogere på virksomheder og komme den vej ind frem for den gymnasielle. Og så skulle vi søge vores elevpladser, og der så jeg et opslag fra Grundfos, og så valgte jeg at prøve lykken og søge der. Jeg blev færdig med en HHX tilbage i 2018, og så har jeg haft 2 sabbatår, hvor jeg arbejdede og rejste lidt, og så skulle jeg jo finde ud af, hvad jeg ville, men det var svært, så jeg søgte blandt andet inspiration i uddannelsesguiden.dk, hvor jeg bare søgte helt tilfældigt rundt, og så fandt jeg en 2-årig uddannelse, som var det eneste, der lidt fangede mig, fordi den var 2-årig, og der var noget praktik. Jeg var rigtig skoletræt, så det var perfekt. Jeg startede uddannelsen logistikøkonom, men fandt hurtigt ud af, at det slet ikke var mig, så jeg begyndte at tænke lidt over, hvad jeg ville, i stedet for, og helt tilfældigt en dag, så dukkede Grundfos erhvervsuddannelser op på min Instagram, og kunne se, at de søgte kontorelever. Jeg valgte en elevplads, fordi jeg er meget mere praktisk anlagt, og jeg kan bare bedre lide at arbejde og lære på den måde, i stedet for at sidde og læse og studere noget, som jeg overhovedet ikke finder interessant. Det bliver bare for kedeligt. Jeg sidder som servicekoordinator, og jeg arbejder i det danske salgsselskab, som hedder Grundfos Danmark. Som servicekoordinator, der er vi blandt andet inde og koordinere vores opgaver med vores teknikere på værksted og vores udkørende teknikere. Vi har rigtig meget kundekontakt, og det foregår over telefon og e-mail, men vi både fakturerer og udarbejder tilbud og en masse andet med vores kunder, og det er enormt fedt. Jeg sidder i en afdeling, som arbejder med produktdatastyring, hvor jeg supporterer og koordinerer for mine kollegaer og lederteamet. Jeg sidder blandt andet og planlægger møder og rejser for mine kollegaer. Jeg sidder i den afdeling i Grundfos, som hedder produktudvikling, hvor jeg fungerer som en administrerende support til medarbejderne og til lederne. Det er enormt fedt, fordi jeg får rigtig meget ansvar, og jeg har en masse forskellige og varierende opgaver i løbet af min dag.
Jeg har selv rigtig meget indflydelse på, hvad for nogle opgaver jeg godt kunne tænke mig at arbejde med, og hvis der er noget, jeg kunne tænke mig at dykke mere ned i, så har jeg også mulighed for det. Så det synes jeg er enormt fedt og godt i min afdeling. Inden jeg startede her, så havde jeg rigtig mange fordomme, og jeg troede for eksempel, at jeg skulle hente kaffe og sådan nogle ting til møder. Sådan er det slet ikke. Du bliver respekteret, og du føler dig virkelig vigtig i den her virksomhed, og det synes jeg, der er sindssygt fedt. På Grundfos, der er aldrig to dage, der er ens. Og det fandt jeg ud af i starten af min elevtid, hvor min leder kom og spurgte mig, om jeg ville med på en forretningsrejse til Ungarn. Og som nævnt tidligere, så holder jeg jo rigtig meget af det internationale, så det sagde jeg jo selvfølgelig ja til. Det her, det er noget, som jeg drømte om skulle ske i min fremtidige karriere, og at det allerede skulle ske i min elevtid, havde jeg aldrig nogensinde regnet med. Jeg er rigtig glad for at arbejde på Grundfos og landet i den afdeling, som jeg er i, fordi at jeg er omringet af folk, som vil mig det bedste, og de ønsker, at jeg udvikler mig både fagligt og personligt. Hvis det handler om at sende mig på et kursus eller et eller andet, så hjælper de gerne til. Jeg får rigtig meget opbakning fra mine kollegaer, og især min elevansvarlige og chef er der, uanset hvad jeg skal bruge. Så det er jeg rigtig glad for. Som kontorelev får jeg ca. 15.000 kr. Før skat med 3 stigninger i løbet af de 2 år, som uddannelsen tager. Da jeg er over 25, så er jeg voksen elev, og jeg får omkring 20.000 før skat. Så selvom du er et sted i livet, hvor du fx har hus og bil og måske også børn, så er det altså aldrig nogensinde for sent at tage en erhvervsuddannelse. For mig der betyder lønnen egentlig det helt store. Jeg har valgt at få en elevplads, fordi jeg godt kunne tænke mig at have nogle fede muligheder og nogle fede kompetencer, når jeg er færdig. Så lønnen er fin, men jeg har ikke valgt uddannelsen på grund af lønnen. Som kontorelev er man på skole i 6 uger, og så kan man så tilføje valgfag, alt efter hvad man interesserer sig for. Uanset om det handler om et valgfag på skolen eller et kursus, så har min afdeling altid bakket op omkring det. På skolen kan man blandt andet vælge mellem salg og markedsføring, HR, projektledelse, og det er bare nogle af dem, man kan vælge ud over de obligatoriske fag, man har på skolen. Når man er på skole, så har man mulighed for at bo på skolehjem, og det er altså meget federe, end det lyder. Jeg og mange af de andre kontorelever bor på skolehjemmet, og det er dejligt med et afbræk for hverdagen, fordi der bliver serveret mad både morgen, middag og aften. Der er også mulighed for at gå i baren hver aften, så det udnytter vi selvfølgelig også. Og skolen ligger lidt uden for Aarhus, så for eksempel efter skole kan vi også godt finde på at tage en tur til Aarhus og shoppe og sådan noget. Det er fedt. I forhold til de skoleophold, vi har, der var jeg faktisk lidt nervøs til at starte på, fordi jeg er ordblind og har altid haft lidt svært ved at læse og skrive og stave og de her forskellige ting. Så jeg var meget spændt på, hvordan niveauet var. Men jeg synes, både skolen og de andre elever for den sags skyld er rigtig gode til at takle det, så det er absolut ikke nogen udfordring for mig. Jeg føler, at jeg lærer mindst lige så meget som alle de andre, og jeg føler mig absolut som en del af det fællesskab, vi har. Fællesskabet mellem os kontorelever er rigtig godt. Vi er rigtig gode til at hjælpe hinanden, og jeg kan sagtens skrive til en af de andre og spørge om hjælp, og så er de hurtigt til at enten at hjælpe mig eller finde en, der kan hjælpe mig. Vi afholder blandt andet elevmøder hver anden måned, hvor vi er rundt og ser de forskellige afdelinger, som de andre elever sidder i. Det plejer at være 2 elever, der holder det sammen, og så fortæller de om, hvad de sidder og laver, og vi får noget kage, og vi sidder og snakker, og det er rigtig hyggeligt at catch up med de andre. Hvis man godt kunne tænke sig at se nogle af de andre elever uden for arbejdstid, så har Grundfos nogle super fine faciliteter til træning. Vi kan både være nede i den store hal, vi har, hvor vi kan spille fodbold, badminton, volleyball. Men vi har også træningscenteret, hvor man har mulighed for at løbe på løbebånd og bruge nogle måtter og nogle vægte og sådan lidt forskelligt. Grundfos er jo en rigtig stor virksomhed, og vi er i hele verden. Og lige meget hvor du kommer hen, om det er i Tyskland, om det er i USA, om det er i Ungarn, som jeg har været, så kan du virkelig mærke, at det er Grundfos. Altså det fællesskab, vi har, det er det samme lige meget hvor du er henne. Jeg arbejder sammen med rigtig mange forskellige kollegaer. Vi samarbejder omkring projekter og møder og events, og det er sådan et netværk, jeg godt kan lide at have.
Grundfos tilbyder en masse forskellige erhvervsuddannelser, så hvis du ligesom mig og trænger til at komme væk fra skolebænken og arbejde og tage en uddannelse, mens du tjener penge, så synes jeg helt klart, at du skal overveje en erhvervsuddannelse. Vær åben omkring, hvem du er og hvad du gerne vil, og så vær dig selv. Mit allerbedste råd til dig, det er, at uanset om du er ordblind, eller har svært ved engelsk, eller har en eller anden udfordring, så er der ikke noget, der skal holde dig tilbage. Du skal bare få skrevet den ansøgning, og så skal du bare sende den afsted, for der vil altid være en plads til dig hos Grundfos.